af Jelert for Jakob Sten Christensen. God FC København mulighed af godt hovedstød, som sniger sig udenom. Viktor Claesson. Dejligt aggressivt. Ser vi den igen her. Jelert ind og klapper til. Og så smider et godt indlæg ind i hovedet på Viktor Claesson. Rooney. En god bold. Daramy. Godt træk fra Daramy. Andreas Hansen og Sander. FC København i front. Det lå lidt i kortene, det var ham. Rooney Bardghji får det hele til